Mama Speaks. Velkommen til dagens afsnit af Mama Speaks. Hvis I lige prøver at komme med her. I dag, der har jeg valgt at bage brød. Jeg skal fortælle jer, hvordan man gør. Man tager gær og vand, og så blander man det bare sammen med en masse mel, så meget man nu har lyst til. Og så putter man også noget salt i. Så klasker man bare det sammen. Så lader man det stå en halv times tid, og så prøver man det bare ind i ovnen i den form, man har mest lyst til at lave den i. Man kan lave det i alle mulige sjove former, hjerter, bamser. Du kan lave lige det brød, du gerne vil. Jeg har så valgt at lave sådan et traditionelt æg, som vi kalder det. Det var dagens afsnit af Mamas Bakes. If you rolled away, you might not roll.